der findes så rigtig utrolig mange gode marcher. Der findes utrolig rigtig mange gode marcher. Fra Danmark også, og vi synes egentlig, det var længe siden, vi havde spillet en dansk march med på Lager. Så det var på tide i år. Og så kunne man lige så godt tage den march, der tilhører ham, den der kongelige, som bor tættest på, nemlig Grev Ingolf. Så det her var faktisk Grev Ingolfs march, den er skrevet af tidligere trompetist i Sønderjylland som virkester, Flemming Nergård. Det er en rigtig god march, synes jeg. Og til de vågne, ja, så var det her, hvor så nylig regnet, der engang imellem kunne høres i marchen. Så nu er det sådan, at meget af musik, vi spiller på i kursus som det her, at det i første omgang er skrevet til en helt anden besætning. Sådan er det egentlig også lige med den her march. Men det næste nummer, det er helt originalt skrevet for marchbøger. Det er et stykke musik af Philip Spark. Philip Spark er en meget produktiv herre og har skrevet vildt meget musik for både brass band og harmoniorkester. Noget af det allerførste, den mand fik udgivet, det er et stykke, der hedder Concert Prelude, og det skal I høre nu. Thank you.
Jeg ved ikke, om der var nogen af jer, der tænkte, da jeg kom ind, at nu ved jeg ikke, hvor er den længere skal jeg gerne have. Eller om der var nogen, der tænkte, det er måske lidt overdrevet, lidt over the top. Det må I godt indrømme, det gør ikke noget. Men det handler jo om det her tema, vi har i den uge, som er lande. Vores land er Mexico! Den her koncert, ligesom den for præster. Og vi havde det radbrøm her i eftermiddags, og ud over et par meget fine senoritas med blonde skjorter og fine frunsede nederdel, så sad hele orkester med en mega kæmpe stor sombrero. Og det kunne vi ikke. Vi ville simpelthen så gerne, men vi var nødt til at sidde næsten en meter fra hinanden, fordi vores hatte fyldte så meget, så desværre. Så måtte vi droppe den idé, men jeg fik lov til at promovere min svenske sombrero til event, og det er jeg glad for. De næste par stykker musik, vi vil spille, er også inspireret lidt af Mexico. Vi starter med en march, som hedder El Matador. Så vi fortsætter lidt i samme stil, og dog, vi skal hellere være lidt mere poppet. Nu har vi nogle mennesker, vi skal tage hensyn til. Nogle, som er til at komme til at glæde sig, hvis man spiller for stille sange. Og det er selvfølgelig vores fartøjsfolk. Og som vi kan se, så er vi så heldige at have 5 af dem. Det er virkelig luksus. Så vi klager ikke.
Det næste stykke musik er egentlig spansk, men spansk mest i kinesisk, altså hvem det hører forskel, ikke? Og det er dejligt poppet. Jeg håber, I kan lide det. Det hedder Valero. Thank you.
Hvor er fra Frederikshavn af? Se, jeg taler om før, at man skal tage hensyn til en masse folk, når man er på sin kursus. Slagsagsfolk må ikke kede sig. Men nu kan I se, nu sker der en masse her. Og det er fordi, vi kunne mærke allerede første dag, da vi kom her, at vores tubagruppe var meget dygtig. Vi kunne mærke, at vores symfoniumgruppe var meget dygtig. Vi kunne mærke, at vores baritongruppe var meget dygtig. Og vi var faktisk lidt bange for, at de ville komme til at kede sig. For de var lynhurtigt til at lære de ord, vi havde sat på programmet. Og så må vi jo gøre noget, så de ikke skulle kede sig. Så Stig, vores engelske hovedinstruktør, som I kan se lige her, i sin helt egen for timer fik arrangeret den næste folkemelodi, vi skal høre. Det er den schweiziske Luzernsang. Værsgo, Stig. Alle de tykke gæster, det må jeg ikke kalde dem, men så er det jo, det er de tykke gæster. Bravo. Vi skal til vores sidste nummer, det er endnu en folkemelodi, og denne gang skal I ikke snyde, nu er den fra Mexico. Jeg tror, at de fleste af jer kender den, men overbevist om, måske var I ikke helt klar over, at det er en folkemelodi. Fordi vi kender den alle sammen fra 50'erne med Richard Evans, og fra en film, der blev lavet om ham, som også er det samme som den her sang, nemlig La Bamba. Nu får I den i en ægte brassband-udgave med skiftende takter og alt muligt svært. Og med den vil jeg gerne sige tusind tak. Thank you.
Thank you.